partifæller. Kære partifæller. Vi gjorde det. Kære partifæller. I dag er det skiftedag i Danmark. Socialdemokraterne er igen parat til at tage vores tørn. Vejen har været lang. Der har været rigtig hårde tider. Og vi har kæmpet. Men i aften har vi vist, at Socialdemokraterne stadig er en stor og bærende kraft i Danmark. Stolte af vores bedrift. For husk, det er 40 år siden, Socialdemokraterne sidst kæmpede sig ved et valg til at få et nyt flertal. Kære venner, tag ikke fejl. I dag har vi skrevet historien. Det har, som jeg sagde før, været rigtig hårdt at nå hertil. Og I skal vide, at jeg kunne ikke løfte min del af opgaven, hvis vi ikke havde stået sammen som et parti. Hvis vi ikke hele vejen igennem havde passet på hinanden, så havde vi ikke stået her i dag. Kære alle, der er her. Jeg vil ønske, at jeg kunne gå ud og give hver af jer en krammer, en hånd. Tusind tak. Tak til hver og en, der har været med på denne rejse. Til partiets ledelse, til hovedbestyrelsen, til folketingsgruppen, til kredsformænden, til partimedlemmerne og til alle de mange frivillige, som har været med til at løfte denne dag. Og så en særlig tak til nogen, som vi ikke kan være foruden. Vores fantastiske DSU'er. Til jer. Der er en udfordring, der er for stor, og vi kunne ikke have gjort dette uden jer, kære DSU. Vi har været ude at rejse de sidste 3 uger. Vi har mødt så mange fantastiske mennesker. Og jeg vil også godt sige tak til de tusindvis af mennesker, vi har mødt derude, for jeres varme og engagement. Tak fordi I stillede spørgsmål, havde kommentarer og delte jeres historier med os. Men først og fremmest tak til de 900.000 danskere, der i dag har stemt på Socialdemokraterne. Vores yderste til at leve op til jeres tillid. I har hver især med den stemme, I har afgivet på Socialdemokraterne, har I vist, at I ønsker et samfund, hvor vi hver især tænker på andre end os selv.
ønsker et samfund, der er båret af fællesskab. Vi ønsker et samfund, hvor alle er med, og hvor hver eneste gang noget går galt, får en chance til og en chance til. Nu har danskerne talt, og Danmark har nu fået et nyt flertal. Til den danske befolkning. Det flertal, som jeg ønsker at stå i spidsen for, er et flertal for hele Danmark. For det må aldrig være sådan, at en del af befolkningen føler, at de er blevet glemt. Vi vil lede landet på en måde, sådan så alle føler, at de bliver hørt. Og det betyder også, at vi forpligter os til at arbejde hen over midten i dansk politik. Og i aften, der rækker vi hånden frem til alle, der vil være med. Det gælder på Christiansborg, men det gælder også ud af Christiansborg. Alle, der vil være med, lønmodtagerne, erhvervsorganisationerne, arbejdsgiverne, alle er velkomne til at være med til at forandre Danmark. Det er alle sammen den opgave, jeg skal i gang med nu. Den går jeg ikke i gang med uden stor støtte fra jer. Men jeg vil også godt i aften sende en særlig hilsen til nogen, der er med mig hele vejen. Min kære familie og mine allernærmeste venner. I ved, hvor meget I betyder for mig. I ved, hvor vigtig vores familie er. Og I skal have et knus hver af jer. Tusind tak. Jeg vil også gerne sende en hilsen til en anden, som har delt den her valgkamp med mig.